Altså, vores skadesituation PT er sådan, at vi stadig definitivt kommer til at mangle Kålund og Svensson, som er helt ude. Og derudover så har vi sådan en række småskavanker, man kan egentlig vælge relativt frit blandt de resterende. Der er nogen, der ikke har trænet helt så meget, som vi havde håbet på, men vi tror på, at de vil være der på søndag, hvis de skulle vælges. Ja, hvad kan man sige, at det var i forårspremieren, vi vandt den første kamp og 6 runder siden, vi har taget den seneste sejr. Og den vil vi selvfølgelig rigtig gerne have på søndag. Det er svært at sige, hvad det er for nogle ting, der lige mangler, og pege på nogle specifikke ting. Vi er 2 gange blevet hvad kan man sige, scoret imod i overtiden. Vi fører over Hobro og er meget komfortable og ender med at tabe, og så har vi ramt to uafgjorte kampe. Det har været, jeg må sige, lidt det samme billede, som det har været hele sæsonen i den her række. Det er ekstremt tæt, og selvfølgelig er vi lidt ramte på selvtilliden lige nu. Vi bruger jo rigtig meget tid på fodbold og spiller for at vinde, så når ikke man gør det, så bliver man selvfølgelig lidt i tvivl om, hvad pokker det er, der foregår. Men vi har stor tro på vores egne evner, og tror på, at den sejr, den ligger lige om hjørnet. Det handler om at arbejde hårdt og opsøge de der marginaler, som vi nogle gange mangler. Nej, det vil jeg egentlig ikke. Altså, man kan selvfølgelig tale om vigtigheden og tidspunktet i sæsonen. Men for os har det jo været 33 nøglekampe, fordi sejrene kan komme i alle kampe. Altså, de kan så godt komme mod Hobro, som ligger nummer 1, som AB, der ligger nummer 12 i rækken. Ikke? Det har vi jo set, at det er meget på dagen, at tingene de bliver afgjort. Hvem har momentum, og hvem har den mentale styrke hos sig i de afgørende situationer. Men det er da klart, at når man skal møde et hold, som man kan overhale, så er det selvfølgelig vigtigt at kravle de der pladser op i tabellen, der lige giver den ekstra selvtillid. Kontrollerende afventende, det er nok lidt det samme. Et aggressivt Nykøbing FC, som på hjemmebane går 100% efter sejren. Vi skal møde et hold, som meget ligner vores eget, som gerne vil spille og bringe mange løbemeter ind i holdet. De står lidt højt med deres bagkæde og forsøger at holde deres kæder meget, meget tæt. Så vi selvfølgelig passer på lidt med, hvor vi sætter bolden på spil, men vi vil gerne udløbe dybt på dem, og vi vil gerne være aggressive og søge at bestemme kampen. Vi tror på, at de her de ligger meget godt til os, og at det bliver en åben og seværdig kamp.